Så er det okay. Hoppel, har du taget Nannas ko? Ja, har du taget Nannas ko, Hoppel? Nana har sin egen ko. Ja. Godt, Hoppel. Han er så fin. Ja. Du har da lige fundet ideen med den der, hva' Coco? Ja, så tager vi stupind, det er lige så godt. Ja, en pind, den er lige så god.